Mit navn er Torben Slot. Denne video handler om service på brændeovnen. Hvad man bør holde øje med, så den altid er fuldt funktionsdygtig. Når nu en brændeovn har arbejdet hele den kolde, lange vinter og er klar til at gå i sommerhi, er det meget vigtigt at gå følgende igennem. For det første, tjek altid paksnorene. Sidder de ordentligt og pænt hele vejen rundt? Ser den stadig sund og fyldig ud? Hvis ikke, hænger den i laser osv., skal den udskiftes. Man kan tjekke tætheden ved at placere et stykke papir mellem paksnoren og selve ovnen. Papiret skal så være svært at trække ud. Hvis der ikke er modstand, er den utæt. Ovnen vil også være svært at styre, brændetiderne kortere osv. På de fleste typer brændeovn er den gamle snor lige til at hive af. Rens derefter falsen eventuelt med en skruetrækker for at få de sidste limrester af. Derefter bruger man en keramisk lim, som paksnoren limes fast med. Luk lågen og lad limen tørre de antal timer, som er anvist på limen. Sørg for, at der ikke er påført for meget lim i falsen. Man skulle nødlime lågen og snoren fast til ovnen. Paksnor er en sliddel og er ikke omfattet af garantien. Man er også altid velkommen til at komme ind til Roskilde Pejcenter med lågen, så giver vi en pris på servicering af den. Kom endelig om foråret og sommeren, da der vil være længere ventetider om efteråret. Man kan også indlevere lågen i Slots Pejse i Holte, så fragter vi den til Roskilde og retur, da værkstedet er i Roskilde. De fleste brændeovne i dag er fodret med et produkt som dette. Det hedder skamol eller vermiculite, om man vil. Det isolerer rigtig godt og er med til, at ovnene kan brænde med de høje temperaturer, som de gør i dag. Men de er noget porøse og tåler ikke slag og stød, så pas på dem. Læg træet stille og roligt på, og fyld ikke helt op til røgvinderpladen med brænde, og fyrer man med træbriketter, så fyld ikke brandkammeret helt op, da de udvider sig væsentligt under forbrændingen. Pladerne kan holde i op til mange år, hvis man er nænsom. Pladerne må gerne få revner. Det betyder ikke noget for brændeovnens holdbarhed. Det er først, når der er så mange revner, at en af puslespilsbrikkerne falder ud, og at det er på tide at udskifte dem. Der ydes ikke garanti på disse plader, da det er en sliddel. Men skulle en knække inden for de første dage og uger, er der normalt ingen problemer i at få dem byttet. Det kræver bare, at der ikke er mærker, ridser efter brænde i den. Tjek også røgvinderpladen, som sidder heroppe i toppen. Se om den for det første er hel, eller om en revnedannelse er begyndt. Derved er det en god idé at have en ny liggende til den dag, den eventuelt skulle knække. Består røglederpladen af jern, støbejern, så tjek, at den ikke har ændret form, altså at den ikke er kommet til at hænge, eller om der er brændt hul i den. En defekt røglederplade kan mere end halvere ovnens virkningsgrad. Glasset renses nemt ved brug af en glasrens, specielt udviklet til brændeovne. Sprøjt det direkte på glasset og lad det virke en 10 sekunder og tør efter. Gentag det eventuelt et par gange, hvis nødvendigt. Sidder der noget ekstra gensidigt sod og tjære, kan man bruge en glasskraber, som vi kender fra det keramiske komfur. Det gode gamle råd med at dyppe køkkenrulle i lidt vand og derefter i det fineste af aske, skal man være lidt påpasselig med, da der kan gemme sig sten og grusrester i asken fra da træet væltede. Det vil ridse glasset. Man kan ikke rense sin brændeovn for meget indvendigt. Det er dog skorstensfarens job at tage røglederpladen ud og tømme for sod, efter at han har renset røgrørene og skorstenen. Tjek, at han gør det. Tøm bare brændeovnen helt for aske, så den ser pæn ud sommeren over. Men når den er i brug, bør man altid lade 2-3 cm blive tilbage. Det isolerer for den kolde bund og giver dermed en god grobund for bålet. Gløder kan snilt overleve et døgn i asken. Overfladen på brændeovnen støves bedst af med børstehovedet fra støvsugeren. Husk, at ovnen skal være kold. En tør klud kan også klare opgaven. Alternativt kan der bruges et hårdt opvredet klud med lidt eddike, der neutraliserer kalken. Kluden må ikke fnulre. En gammel t-shirt, fiberklude eller et viskestykke er rigtig godt. Har overfladen fået en skramme, eller er den over tid falmet lidt i farven ved en høj temperatur, kan den sprayes op med denne Sinoterm-maling. Tjek også paksnoren ved røgrøret. Sidder røret stadig godt i spænd via paksnoren, eller sidder røret løst? Hvis det er løst, skubbes en ny snor ind, så systemet er tæt igen.
Trækker der falsk luft ind ved røgrøret, vil brændeovnen ikke fungere optimalt. Vi anbefaler at få klargjort ovnen, når man stopper med at bruge den i foråret, så den er klar igen, da sommeren jo som bekendt pludselig er over igen. Tak fordi I kiggede med, og rigtig god fornøjelse.